Mød Alfred. Alfred pendler dagligt frem og tilbage fra hans arbejde og har derfor et rejsekort. Alfred er ikke den eneste, der bruger rejsekortet. Faktisk bruger de fleste danskere et rejsekort. Alfred er meget glemsom. Alfred glemmer enten sit kort, eller også glemmer han at tjekke ind og ud. Han har også prøvet at glemme at tanke op. Alfred er forvirret og en smule ked af det. Alfred er træt af at glemme at tjekke ind og ud. Det koster ham nemlig mange penge at glemme det. Alfred har givet op. Han gider ikke mere. Hvad skal der nu ske? Hvad er fremtiden for dette kort? Fremtiden findes på din smartphone. Med en nytænkende og smart app kan du let bruge dit rejsekort på mobilen. Du kan blandt andet tjekke ind og ud, tanke dit kort op, ændre dine personlige oplysninger, samt en masse andre funktioner. Alfred er nu glad igen. Han betaler ikke længere overpriser for sine korte rejser eller kontrolafgifter.